Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Goddag og velkommen til en ny udgave af Øvs Hjørne. Jeg har i dag fået besøg af Michelle Bjergbæle. Velkommen. Tusind tak. Og Michelle, du er jo sangerinde. Hvordan blev du det? Det tror jeg faktisk altid har været. Jeg har i hvert fald altid sunget. Jeg startede med kor. Ja, det er et godt sted at starte. Kan du leve af at være sangerinde? Jeg kan overleve af at være sangerinde. Jeg kan lige, det er som om, at det kan lige løbe rundt. Det er som om, at jeg lige når at hive penge ind, inden der skal betales regninger. Ja. Du har lavet nogle CD'er. Kan du prøve at fortælle noget om nogle af dem? Ja, jeg har lavet 5 CD'er. De første 3 var på dansk, og den 4. var på engelsk. Og så kom den 5. sidste år, og den er på dansk. Kan du fortælle lidt om, hvad de hedder og sådan noget? Ja. Den første hed Michelle Birkvælde. Og den anden hed meget, meget mere end før. Og den tredje hed Kræver egentlig ikke meget. Og den fjerde hed Michelle Birkballe 2011. Og den sidste hed Michelle Birkballe 2015, tror jeg nok. Okay. Jeg kan faktisk ikke helt huske det. Jeg tror, den hed det. 2015, tror jeg bare, den hed. Nu dine genre, det er mest blues. Hvorfor blev det egentlig blues, der så er mest beskæftet? Jamen, jeg har altid godt kunne lide bluesmusik. Ja. Jeg kan også godt lide popmusik. Ja. Det er ikke kun blues, jeg spiller. Jeg kan godt finde på at spille et popnummer også, eller rocknummer. Ja. Men blues har bare altid sagt mig noget, og mange synes, blues er kedelig. Og det kan også være enormt kedelig blues. Mm. Men blues, det er sådan mere en måde at have det på. Ikke? Det er, for mig der er det sådan sjælemusik. Så man skal, blues, det er noget, man skal kunne føle. Og jeg ved, at du har prøvet at optræde for handicap, for du er blandt andet optrådt på Sølle Sparke Festival, som er en lille festival for handicap, flere gange. Hvad er så den største forskel på at spille for handicappet og ikke handicappet? Jeg har altid godt kunne spille for handicappet, fordi jeg synes, at handicap mennesker er mere livsglade. Altså, der er ikke de der store bekymringer, som... Altså, de bekymrer sig ikke så meget for små, ligegyldige ting. Altså, jeg synes faktisk, at handicappede mennesker er rigtig gode til at leve i nuet. Hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Jeg har jo børn, så det er der meget tid, der går med. Jeg har begyndt at tage lidt op igen. Jeg har altid været glad for heste. Jeg har reddet rigtig meget, da jeg var lille, da jeg var barn. Og den er lidt begyndt at tage op igen. Jeg har en lille søster, der er blevet professionel. Så nogle gange får lov til at ride med hende. Så det kan jeg godt lide. Det vil jeg gerne tage lidt mere hul på. Kunne du tænke dig for eksempel at spille på sådan noget som Sølund Festival? Jamen, der har jeg spillet. Flere gange, faktisk. Okay. Ja, alle steder. Jeg er jo spillemand, så alle steder, hvor jeg kan få en indtægt, det vil jeg gerne spille. Altså, ja. Men synes du, det giver bedre energi for dig at spille for handicap end ikke handicap? Det er lidt forskelligt. Altså, et job for mig er jo et job, om det er handicap eller ikke handicappet. Jeg synes, handicappet er, synes jeg, er bare gladere mennesker at spille for. Det ved jeg egentlig ikke. Det kan jeg faktisk egentlig ikke svare på. Jeg kan godt lide at spille for handicap, men jeg kan lide at spille for alle mennesker. Er der nogle sange, som du har skrevet, som du holder mere af end andre? Ja. Det synes jeg. Der er nogen, der rører mig mere, som jeg har ment mere end... Jeg skrev en sang til min søn, for eksempel min mellemste, som er hjertebarn. Der skrev en, der hedder Hjertebarn. Og den er enormt sørgelig. Den spiller jeg ikke live, men det var vigtigt for mig at få den indspillet, fordi det var den følelse, jeg havde. Jeg har også lavet en anden sang til mine børn, til alle mine børn, på den sidste plade. Okay. Det hedder Når jeg ikke længere er her. Okay. Og det er sådan en af de sange, der nok bliver glemt for folk, og det er heller ikke en, jeg spiller live. Nej. Men det var en følelse, jeg havde, som jeg havde brug for at indspille. Men hvad spiller du så live? Der spiller jeg de glade og de vrede sange. Ja. Altså, de sange, som er lidt sjove. Jeg spiller ikke... Jo, jeg kan også spille ulykkelige kærlighedssange, men sådan de virkelig dystre, seriøse sange, dem spiller jeg ikke så meget live, fordi når jeg er ude at spille live, så vil jeg gerne have, at folk de smiler eller griner. Og har en god aften, og så skal de ikke sidde
at få ondt af mig, fordi jeg har en søn, der har en hjertesygdom, og så har jeg ikke lyst til at tage sådan nogle ting op. Altså, jeg kan godt lide at spille nogle sange med noget energi og noget power ind, når jeg er ude at spille live. Jeg ved, du har prøvet at samarbejde med flere kendte, blandt andet Ivan Sand og Nelle. Hvordan har det været at samarbejde med dem? Jamen, det er en fornøjelse. Det er jo også med gode venner privat, både Ivan og Nelle. Så det er altid en fornøjelse at spille med nogle folk, som man har det godt med privat også. Altså, det hygger jeg mig med. Jeg ved faktisk, du var nede på Vestergade som gæstjournalist hos Nelle for nylig. Ja, det var her i efteråret. Ja, det er rigtigt. Jamen, det er altid en fornøjelse at spille med Nelle. Altså det er altid en fornøjelse at spille med alle mulige andre også, end dem, man er vant til. Men nu er jeg jo kendt alle faktisk i mange år efterhånden. Vi begynder jo egentlig at nærme os så småt de 20 år, jeg har kendt ham, ikke? Så det er ligesom at være ude og spille med en gammel kammerat. Ja, det sidste, fordi du har sagt, at du havde lidt travlt. Hvis du nu kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, Michelle, hvad du så ønske dig? Åh, den er svært. Der er mange ting. Må jeg have tre ønsker? Ja, det må du gerne. Okay, altså, jeg vil ønske, det vigtigste er, at mig og børnene, vi får lov til at få et langt liv. Jeg vil være enormt ked af at skulle dø for mine børn, mest de børn i hvert fald. Og jeg håber aldrig, jeg skal opleve, at mine børn dør for mig. Så det er sådan, det er nok det vigtigste for mig. Men så er det sådan materielle ting, at jeg kunne virkelig godt tænke mig at komme ud og rejse. Jeg kunne godt tænke mig at rykke et år ud af kalenderen og komme ud og rejse. Altså virkelig komme ud og rejse. Mere end bare en storbyferie eller en charterrejse eller et eller andet. Det er sådan ting, som jeg kan mærke. Det mangler jeg at opleve. Og så kunne jeg godt tænke mig at være mere økonomisk uafhængig. Altså ikke, at det hele ikke skulle gå op i penge og penge og penge. Det kunne være rart at ikke at skulle tænke over, hvad man kan købe ind og sådan noget. Men ellers så, jeg skal ikke klage. Jeg skal ikke klage. Jeg har det faktisk. Jeg har det godt. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.